Det gør den måske bedre nu. Så kører vi løs. Traditionen for kunstforeninger i Norden er udsprunget af et behov i de større og især mindre bysamfund for at møde kunst og formidle denne. De ældste kunstforeninger i Danmark er fra midten af 1800-tallet og er jo så et udtryk for det i overvejende grad nationalliberale borgerskabs ønske om og jo også vilje til at styre væsentlige dele af samfundslivet i forbindelse med, at vi fik en grundlov. Mange af disse initiativer er jo så senere blevet grundlaget for nutidens kunstmuseer. Så det vender lidt op og ned på det, vi lige har hørt. Sådan er også blevet i Hobro, hvor Mariagerfjord Kunstforening har til huse, men med 100 års forsinkelse. Kunstforeningen er etableret i 1946, som dengang hed Hobro Kunstforening, og vi udstillede mange forskellige steder. I starten på det borgerskabets hedengangne Grand Hotel, hvor det har været et ømt syn at se Asger Jorn for eksempel hænge på de blodrøde relieftapeter, sådan a la rokoko-stil og med små lampetter imellem. Men kunsten kan jo stort set klare det hele. Senere var det så på gymnasiet og på biblioteket osv. Og så ville lykken for os, at i 1980, der måtte byens gamle Bies Bryggeri lukke. Det var Danmarks ældste bryggeri, 6 år før Carlsberg. Og det er vi også lidt stolte af. Men heldigvis købte kommunen hele komplekset, fint gamle industrianlæg, og fik det fredet. Og i dag er Kunstforeningen en del af bryggeriets historie. Øl og kunst hænger jo sammen. Vi har i en årrække tilkæmpet os bygningerne ved at holde 12 udstillinger om året. Men i dag har vi 6 udstillinger, og det er vi så ikke helt alene om. Huset deler vi i dag med det, der hedder Hobro Kunstsamling, som er etableret i 1975. Det er en selvejende institution, som systematisk igennem en årrække har købt op af 30 af Danmarks førende kunstnere, fortrinsvis fra de 4 eller de gamle kunstnersammenslutninger, som vi lige har hørt om: Grønningen, Koloristerne, Corner, Den Frie og Pro, men også andre, og især yngre i dag. Der er opstillet skulpturer rundt omkring i det offentlige rum, og den billedkunst, som er købt ind, har gjort gavn rundt omkring i institutioner, kommunale bygninger i det hele taget, på borgmesterkontorer og borgerserviceområder osv. Efterhånden havde samlingen, der er på nogle få tusinde værker, fået et omfang, så det krævede et egentligt museum. Så i årene 2003-2004 blev hele det gamle bryghus bygget om og renoveret til et kunstmuseum på i dag 1015 kvadratmeter nettoudstillingssareal. Senere er der kommet magasin til en sidefløj, og i bryggerens gamle 10-værelses lejlighed har vi indrettet et museum eller et arkiv for moderne møbelkunst og design. Ude i Thyssen arkivet kalder vi det. Og til næste år, så er det så 10 år siden, at det gamle bryghus blev ombygget og fik navnet Kunstetage. Det var oprindeligt på 5 etager, i dag er det på 4 net. Med hensyn til fremtiden, der har vi besluttet at holde de 3 samarbejdende institutioner, altså Kunstsamling, Kunstforening og Thyssen arkivet, adskilte både af taktiske grunde, økonomiske grunde, også af juridiske. Og sådan vil det blive ved med at være indtil videre. En positiv ændring er, at kommunen endelig har givet os midler, så vi har kunnet ansætte en kunstfaglig medarbejder. Det er de fysiske og organisatoriske rammer omkring Mariagerfjord Kunstforening. Så lad os se på indholdet. Vi var fra starten i 86
medlem af sammenslutningen af danske kunstforeninger, som jo var etableret 2 år før. Og vi har gennem de mange år haft aldeles fremragende vandreudstillinger herfra. Men da SDK for en halvsnes år siden mistede sit tilskud fra Kulturministeriet, ja, så faldt selvfølgelig antallet af vandreudstillinger, og vi blev tvunget til selv at begynde for alvor at producere udstillinger. Det havde vi gjort før, men nu er det en klar nødvendighed. Det var en omstillingsproces, som blev til en meget, meget positiv udvikling, men selvfølgelig også gav et væsentligt større arbejde og stillede øgede krav til økonomien. Det kræver temmelig meget at drive et kunstmuseum alene med frivillig arbejdskraft. Men det har vi så gjort, og det har vi lært meget af, synes jeg. Bortset fra en biennale, og det har ikke spor med alt det andet biennale har løg at gøre, det er opkaldt efter den gamle Brygger Bie, selvfølgelig. Og det er så hver andet år, og der udstilles udelukkende amatørkunstnere. Det er deres chance hver andet år. Ellers så har vi som sagt 6 udstillinger om året, og udelukkende med professionelle kunstnere. Indimellem samarbejdes der med kunstsamlingen om at fylde hele huset på den ene eller den anden måde. Men det er nødvendigt at i kontinuiteten at indbygge en fornyelse. Så her kunne vi så passende lade os inspirere af den grønlandske præst og nationaldigter Henrik Lund, der siger, hvad enhver jo kan forstå. Tagende fra det gamle, hvad der skal være nyt. Det er næsten helt som kirkegårdsk. Så i september, der holdt vi et fremtidsseminar, hvor bestyrelsen sammen med 2 kunstnere, begge 2 skulpturer, en tidligere museumsdirektør, i øvrigt fra det gamle, hedengangne museum, der hed Køge Skitsesamling, som i dag hedder Køs, som sagt. Og der drøftede vi så kunstetagernes identitet og fremtidig virksomhed. Arrangørerne af denne her spændende konference har valgt at præsentere mit indlæg som handlende om identitet og om at finde en niche. Jeg kan nu bedre lide at kalde det en fremskudt position. Det er for os blevet til udstillinger med kunsthåndværk og design. Altså vi har haft ganske udmærket held til at lave udstillinger med grønlandsk kunst og med færøsk kunst, og det kunne vi som også have valgt ud som en niche. Men det er altså blevet kunsthåndværk og design, vi har valgt. Det startede egentlig ved en tilfældighed. Min personlige store interesse for arkitektur og design fik mig i 2006 til at spørge dansk møbelkunst Grand Old Man, arkitekten Rud Thyssen, om vi måtte lave en udstilling med noget af hans møbelkunst. Rud Thyssen svarede ved at give mig navnene på et større antal markante danske møbelarkitekter og designere, med en opfordring til bare lige at invitere dem sammen med ham. Og det blev i 2007 til en udstilling med 26 arkitekter og designere, hvis møbler, lamper og brugskunst fyldte hele huset. Vi satsede stort, og så inviterede vi direktøren for Danske Møbelproducenter, Lensgreven på Tranekær Slot, Preben Ahlefeldt Laurvig, til at åbne udstillingen, som fra starten virkelig blev en succes. En del af konceptet dengang var, at vi udstillede møbler og design i spil med dele af den permanente udstilling. Det var en satsning, både økonomisk og arbejdsmæssigt, men vi lærte meget af det og fik blod på tanden. Blandt andet lærte vi, at sådanne udstillinger kræver professionel rådgivning og hjælp på mange områder. Vi lærte også, at sådan hjælp, den kan vi som godt få. Til den første udstilling, der var der 3 arkitekter, der stod og gik, og i begrænset omfang fik vi fondsmidler og anden økonomisk støtte. Så 2 år senere arrangerede vi udstillingen Unica Keramik, Form og Idé. Kunstindustrimuseets direktør
var så venlig at forestå udvælgelsen af 19 fremragende keramikere fra hele landet. Og vi fik den netop fratrådte direktør for Køge Skitsesamling til at være udstillingskurator. Og igen fyldte vi hele huset, og igen i et spændende samspil med dele af den permanente udstilling. Og økonomien var sikret med fondsmidler. Pressen var god og besøgstallet højt. Og blandt de besøgende, ja, der var Statens Kunstfonds udvalg for kunsthåndværk og design, der præmierede en af de udstillende kunstnere. Det bærer altid. Og nu følte vi så, at vi havde fundet et område, som både var spændende og som profilerede Kunstforeningen. Ideen i de her temaudstillinger, det er at tage pulsen på det bedste inden for det pågældende område lige nu. Kvaliteten, den skal være top, og samtidig skal udstillingen repræsentere den vifte af mangfoldighed, som udfordrer sig på området. Året efter 2010 rakte kræfterne bare til en udstilling i underetagens 300 kvadratmeter. Vi fik direktøren for Glasmuseet i Ebeltoft til at vælge 10 jyske glaskunstnere ud og lave udstillingen Den Skøre Kunst, som viste studioglas af både klassiske og eksperimenterende former. Vi blev advaret om, at vævekunst ikke var ind. Så derfor besluttede vi i 2011 lige præcis at lave en væveudstilling, hvor hele huset igen skulle bruges. I tråd med tiden ved 2011 blev så den hidtil bedst besøgte kurator. Det var en af vores fineste gobelænvævere, som fulgte op på konceptet om blandt andet kvalitet og mangfoldighed. Der var 18 vævere, og igen var Statens Kunstfond på besøg. Købte pænt ind. Det gjorde Ny Carlsbergfondet også. Og hvad der især glædede os var, at Maja Fjord Kunstforening blev præmieret for det, der hed fremragende og oplysende udstillinger på et højt kunstnerisk niveau, glimrende formidlet og af museumskvalitet, for bare at nævne lidt af det. Så udover glæden ved de 50.000 kroner, var der også lidt stolthed, og så tro på, at vi skulle fortsætte med disse udstillinger. Så den 5. udstilling i rækken blev i år, og der lavede vi en smykkeudstilling. Igen med stor og nødvendig hjælp fra professionelle. Det var så den i mellemtiden pensionerede direktør for Designmuseum Danmark, der stod og spil sammen med oldermanden fra Københavns guldsvedelav. I forestiller sådan en med skæben. Hun er en smart ung pige på 42. I opstillede et koncept for alsidighed i dansk smykkekunst. 21 deltog, hver med 3 smykker, 2 nye og så et ældre, for at vise historikken. Og vi hørte en meget erfaren udstillingsarkitekt, der designede en monteropstilling, som var meget spektakulær, og som virkelig fremhævede smykkerne. Fordi noget af det sværeste, det er faktisk at udstille små genstande. Store skulpturer, det er relativt let, det er bare et pose. Igen var Statens Kunstfond på besøg, købte ind af 3 kunstnere og præmierede en 4. Den her udstilling, den kunne egentlig godt have været vist andre steder. Det blev forsøgt rent faktisk både i Japan og i London, men vi var alt for sent ude. Så det er en af de ting, vi har lært, det er at være tidligere ude i et samarbejde. Vores egne midler, de rækker slet ikke til de her store udstillinger. Vi har et kommunalt tilskud på 60.000 kroner om året, så vi har derfor hver gang skulle søge støtte hos store danske fonde, og så har vi også haft den glæde, at vi har fået pengene. Udstillingerne er blevet fuldt finansieret. Den sidste udstilling, den kostede 200.000 kroner. Vi har som sagt lært, at det er nødvendigt med hjælp fra professionelle. Virkelig en klar erkendelse, at vi i bestyrelsen ikke har tilstrækkelig ekspertise til at lave en udstilling af tilstrækkelig høj kvalitet. Vi har derfor benyttet os af de gode kontakter, vi har. Og erfaringen er, at det inden for de fleste områder er professionelle, der brænder for området og gerne vil hjælpe. Man lærer meget af det. Foreningen udvikler sig i det her utrolig spændende samspil. Så jeg kan anbefale,
at man som kunstforening udvælger et enkelt, måske 2 områder, som man så i særlig grad dyrker. Og så skal vi have en længere planlægning, sådan at vi i højere grad kan både sikre økonomien, men også samarbejde med andre udstillingssteder. Så vores kunsthåndværk og designudstilling i 2014, den er helt på plads, og udstillingen i 2015 er under forberedelse med en stor professionel tegnestue som samarbejdspartner. Så til slut, måske skal SDK til at koordinere udstillingsvirksomhed i Danmark som et supplement til at lave vandreudstillinger. På den måde kan kunstforeningernes bedste udstillinger gå videre, og måske skulle man på nordisk plan i højere grad se på udveksling af udstillinger. Det ville være mit ønske til den her konference som et af resultaterne. Og så lige et par billeder til allersidst. Vi tager 96 sekunder. Og det hedder kunstetagerne, så er det fordi den gamle brygger, han byggede 2 etager, så 3, 4, 5. På den måde lavede vi tingene oven på hinanden. Her fra den første udstilling i 2007 med møbelkunst, først i underste etage, og så i øverste etage. Her er det Søren Ulrik Petersen, en af deltagerne i konkurrencen om remøblering af FN-bygningen i New York. Og så er det keramik med Katrine von Bülow. Det er så en af salene, hvor vi netop prøver at lave et spil med den permanente, eller en lille del af den permanente udstilling. En glasudstilling, hvor vi så har fjernet den permanente samling. Og ved udstillingen, hvor vi blandt andet viste tæpper med indvævet lys i, så det var en elektronisk styret oplevelse. Men også klassiske ting af Kim Naver og Jenny Hansen. Og til sidst her fra smykkeudstillingen med disse næsten teltagtige montrer, som vi bankede sammen i sidste øjeblik. Tak for opmærksomheden. Tack ska du ha, Søren. Tack så mycket.